Hej, jeg hedder Lotte Pohrup, og jeg har skrevet bogen om åndedrættet. Og jeg vil nu vise dig en øvelse, som du kan bruge, når du skal falde i søvn, som faktisk virker som en ægte sovepille, hvis du ellers bliver god til at gøre den. Og det kunne gøre det, når du ligger ned, enten på sofaen eller i sengen. Og det er ganske fint at ligge med hovedpuden under hovedet. Så du lige sådan at løfte en lille smule under skuldrene og under nakken her. Og det første du skal, det er bare at mærke, at du sådan ligger tungt ned mod sengen, gulvet eller sofaen, hvor du nu engang ligger henne. Og så skal jeg bare have dig til at trække vejret dybt ned i maven. Ha' en fornemmelse af, at maven den sådan udvider sig hele vejen rundt, både fortil og bagtil og til siderne. Og på udåndingen, så kan du mærke, at maven den sådan helt af sig selv bare falder tilbage på plads igen. Forestil dig, at du har sådan en ballon i maven, du skal puste op. Men du skal ikke puste den op med kraft. Det sker, fordi du bruger din muskel, som du trækker vejret med. Den sidder herinde under, det er din åndedrætsmuskel. Den presser nemlig ned mod organerne og tarmene. Så når du trækker vejret ind, så hiver den nærmest luften ned i lungerne. Træk vejret gennem næsen, da det er mest beroligende for kroppen. Det kan være, at du skal puste ud gennem munden, hvis det føles mere rigtigt, men altid ind gennem næsen. Og så den gode øvelse, du kan bruge, når du skal sove, det er, at du også mærker, at luften den forplanter sig, eller bevægelsen forplanter sig, ligesom en bevægelse fra bugevæggen og op til dine ribben. Så jeg prøver at illustrere et par gange her. Lidt ligesom en bølge, der ruller ind over kroppen og tilbage igen. Og brug tid til at lade al luften komme ud, uden at stresse. Det er en ret vigtig ting. Hver gang du laver de her bølger ind og ud, altså bevægelsen, der ruller ind over kroppen og ud, når du puster ud igen, så masserer du din kranienerve, som hedder den 10. kranienerve. Og den påvirker nervesystemet, sådan så du bliver mere i en mere rolig tilstand. Derfor får du i virkeligheden lettere ved at falde i søvn, og udskillelsen af eventuelle stresshormoner i din krop stopper også. Så på den her måde kan du ligesom styre den del af dit nervesystem lidt, som du ellers i virkeligheden ikke normalt kunne styre, det er det autonome nervesystem. Og det er den, vi skal bruge, når vi skal sove. Bare fortsæt med de her vejrtrækninger så mange gange, som du overhovedet har lyst. Og øv dig i dem, for det tager en lille smule tid måske lige at finde ud af at få det til at fungere. Men lad være at anstrenge dig for meget, det er faktisk det værste, du gør. En af de bedste effekter af at lave de her forskellige åndedrætsøvelser, som er i min bog, og bare lave den her bølge, som du i øvrigt kan lave hvor som helst og når som helst. Det behøver ikke noget være, når du skal sove. Du kan lave det i bussen, i bilen, på kontoret, når du sidder, står og går. En af de bedste effekter er netop den her med, at du kommer i en mere rolig tilstand. Ikke kun når du skal sove, men også hvis du skal tænke lidt klarere i hverdagen. Og lige være lidt mere til stede.